Oliver Klitten, du er tilbage i Hobro-trøjen, og det virker til at passe dig meget fint. 2-0 sejr i dag mod FC Fredericia. Først og fremmest, hvordan er det at være tilbage? Jamen, det er vanvittigt fedt at være tilbage. Allerede for første dag, der, det er mange af de samme gutter, der er her, så det har bare været en fornøjelse, at de har taget rigtig godt imod mig, så det er fedt. Så det har været nemt at falde tilbage ind i truppen? Ja, det føles nærmest som om, jeg aldrig har været væk, synes jeg. Det har været helt, helt forrygende. Og det så jo også sådan ude på banen, hvor du jo står for 2-0-scoringen i dag. Hvordan var det at komme på tavlen igen, og så allerede i den første kamp tilbage? Ja, det var fedt. Det var rigtig fedt. Jeg havde håbet på, at jeg kunne komme godt fra start med en tidlig kasse, måske eller andet, og så gøre det på en standard også. Det var fedt. Det var klasse. Og hele holdpræstationen i dag, vil jeg lige prøve at sætte et par ord på den? Jamen, jeg synes, vi gør det rigtig godt. Jeg synes egentlig, at vi holder Fredericia for de store chancer. De har lige en enkel omstilling på en dum fejl også, men ellers synes jeg egentlig, at vi står rigtig godt dernede og kæmper røven ned ad bukserne. Så rigtig, rigtig god holdpræstation. Og der er jo en ny mand i kassen efter, at en kampbærk er taget til Superliga-klubben videre. Jonathan Fischer, clean sheet i hans, det er jo ikke hans første kamp, men første kamp i den her sæson. Hvordan er det at have ham stående bag dernede i bagkæden? Jamen, jeg tror ikke, det bliver det sidste clean sheet. Han er rigtig, rigtig dygtig Fischer. Det kan jeg allerede se til træning. De andre havde godt nok snakket om, at han var god ham der, men jeg blev selv lidt overrasket, da jeg trænede med for første gang, for han er virkelig, virkelig god, så jeg tror, vi er det bedste foran os for ham også. Og en god start på sæsonen. Vi skal jo se, hvordan vi får vores gode forår ind i efteråret. Det kan vel ikke være en bedre start på sæsonen? Nej, det må man sige. Det er en rigtig god start. Nu satser vi på, at vi kan fortsætte med at vinde på kampe i streg. Tak for det, Oliver. Så lidt.